Programmet præsenteres af Oddset. Staff, efter nogle kampe uden sejr til os, så kom den i dag. Hvordan var det? Det var dejligt, det må man sige. Det vi arbejder hen imod, og det er selvfølgelig aldrig sjovt at tage fire kampe i træk. Så det var forløsende endelig at få den. Også fortjent, synes jeg. Hvordan var det at kunne give fansen den her sejr, efter at de har fået 25 års jubilæum? Det var fantastisk. Jeg tror også, man kunne se glæden i os spillere, da vi laver 2-1-målet, og især da vi laver 3-1-målet. Det var helt ekstatisk derinde, og det var en forløsning, vi har ventet rigtig, rigtig længe på. Hvad er der blevet arbejdet på her i landskampspausen? Jamen, altså, jeg synes egentlig bare, at vi har arbejdet kontinuerligt med det, som vi har gjort hele tiden. Vi har så bare ikke fået sejrene, og det er der mange gode grunde til. Så jeg synes egentlig, at vi har arbejdet videre og ikke ladet os påvirke af, at man har en record, der hedder 4 nederlag. Så det synes jeg egentlig har været fornuftigt. Fokus på den her meget, meget svære kamp. Men vi har haft troen på det. Og vi beviste også i dag, at når vi gør det sammen, så har vi et fantastisk hold. Jeg ved godt, at det er åbenlyst, men hvad betyder den her sejr for? Jamen, det siger sig selv. Det betyder alt. Det var en rigtig, rigtig vigtig, vigtig kamp. Hele det forløb, der har været, siden David kom ind. Det pres, der har været omkring, det viser vi i dag, at vi kan håndtere. Og vi går ind og slås som mænd, og vi gør det sammen. Det betyder selvsagt meget, ikke? Altså, vi er rigtig glade, og det skal man også være, når man har vundet. Men det kan godt være, at den lige smager lidt ekstra, ekstra godt, når man lige kommer fra 4 kampe i streg uden sejr. Så det var forløsende, det var dejligt.